Kære landsråd, kære venner, kære kusiner og fætre. Danmark er et dejligt land, men også et lille land. Og alligevel synes afstanden er vokset. Afstanden mellem land og by, mellem kristne og muslimer, mellem borgere og politikere. Hvad det kan få af konsekvenser, så jeg for nyligt, da jeg sammen med det udenrigspolitiske nævn besøgte Michigan og byen Flint. Mange af byens borgere så meget frustreret og opgivende ud, da Bill Clinton underskrev frihandelsaftalen NAFTA i 1993. NAFTA var samlet set en gevinst for både USA, men også for de andre lande. Men prisen var høj. NAFTA efterlod især staten Michigan og byer som Flint i økonomisk armod. Bilfabrikker flyttede arbejdspladser til Mexico. Produktionsarbejdspladser lukkede. Flint gik fallit og blev sat under administration. Der skulle spares, og i en spareøvelse besluttede man ved et trøbord, at byen fremover ikke længere skulle hente drikkevand fra Detroit, men fra den lokale flod, Flintfloden. Floden viste sig at være stærkt forurenet af bly, som er ekstremt giftigt i drikkevandet. Det havde de føderale myndigheder ikke undersøgt først. Folk blev syge, enkelte døde af det forurenede vand, og det hele endte med, at lokale læger og politikere råbte højt op og insisterede på, at regeringen skulle gøre noget. Regeringen erklærede endelig undtagelsestilstand i byen, og man fik styr på situationen, men skaden var sket. I Michigan stemte et flertal af vælgerne sidste år for første gang i en hel generation på en republikansk kandidat, Trump. Under valgkampen besøgte han Michigan 3-4 gange. Han lovede rent vand og arbejdspladser. Demokraten Hillary Clinton regnede med, at hun som demokrat ville vinde staten, og hun besøgte ikke Flint en eneste gang. Hun tog fejl, og det var om noget et opråb fra folkedybet. De mennesker, der kom i klemme på grund af NAFTA, føderal administration og dårlige beslutninger, var de helt almindelige borgere. Deres udfordringer blev ikke imødekommet. Deres problemer blev ikke hørt. I USA oplever en stor del af befolkningen at have mistet kontakten med det politiske system, og de har mistet tilliden til politikerne, som sidder i metropolen og som glemmer at varetage folks interesser. Man kan ikke tage vælgerne for givet, tværtimod. Kun en tåbe frygter vælgerne. Frygter ikke vælgerne. Jeg skulle lige høre, om I var vågen. Heldigvis har vi ikke amerikanske tilstande i Danmark. Alligevel kan afstanden føles væsentligt længere nogle gange. For også i Danmark ser vi, hvordan man i dele af landet føler sig afkoblet og myndiggjort, eller bare overset og glemt. Vi må og skal lytte til borgerne og forholde os seriøst til argumenter, indvendinger, bekymringer og udfordringer. I de lokale konservative er et vigtigt bindeled mellem borgerne og det politiske system. Der ligger et kæmpe ansvar i vælgerforeningerne og hos kommunal- og regionskandidaterne for at vise, at konservativ politik er den rigtige politik i hele landet. I min egen valgkreds i Østjylland, i Aarhus, har man et årti kæmpet for titlen som europæisk kulturhovedstad. Byrådsmedlem Mark har en stor del af æren for, at det er lykkedes. Og det kan han godt være stolt af. Titlen som kulturhovedstad har betydet, at kulturen nu er kommet højt på dagsordenen. Aarhus har indtil nu oplevet et 2017
spækket med et mangfoldigt kulturprogram, som har været med til at sætte byen på det kulturelle verdenskort. Der er gjort plads til folkefest, finkultur og eksperimenterende kunstformer på de små scener. Det hele tilsammen har gjort Aarhus lidt større, ikke i forhold til kommunegrænsen, selvom kulturbytitlen rækker ud i hele Østjylland. Men Aarhus er blevet en stolt by, hvad angår kultur. Det gør mig stolt som kulturordfører, og det gør mig stolt som konservativ. For som konservativ, så ved jeg, at det er kulturen, der giver os noget at være sammen om. Det er kulturen, der kan afkorte afstanden mellem mennesker. Den kan åbne folks øjne og gøre bevidstheden modtagelig for indtryk, påvirkninger og verdensanskuelser, som vi ellers aldrig havde forestillet os. Kulturen er vitaminer til hjernen. Kultur er også værdikamp. En kamp på argumenter, holdninger og historisk bevidsthed. En fredelig kamp, men ikke desto mindre en vigtig, ja, en grundlæggende kamp om indretning af vores samfund og den måde, vi omgås på, og den måde, vi skal leve sammen på i fremtiden. Det er en kamp om fædrelandet. Kulturen er det stærkeste våben i kampen mod parallelsamfund og ekstremisme. Vi skal turde tale om, hvem vi er og hvilken platform vi står på. Når debatten falder på spørgsmålet om, hvad der udgør danskheden, er der et naturligt svar for mig, kulturen. Kultur former og danner mennesker. Kultur udvikler os som mennesker. Kultur definerer selve kernen i det at være menneske. Der har på det seneste været talt om, hvorvidt indvandrere skal assimileres til det danske samfund, eller om det er nok, at de skal integreres. Jeg har på det seneste ændret holdning. Hvis Danmark skal overleve som nation, skal vi ikke kun kræve assimilation i forhold til vores demokrati og grundlæggende frihedsrettigheder, men også delvist kulturelt assimilation. Det kan godt lade sig gøre at blive kulturelt assimileret, uden at give køb på, hvem man er. Jøderne er jo stadig jøder, på trods af, at de er blevet kulturelt assimileret. De er en del af det danske samfund og går ikke og kræver særrettigheder hele tiden. Tidligere var jeg tilhænger af integration, forstået på den måde, at to kulturer mødes og på et tidspunkt smelter sammen for så at blive til en tredje kultur. Det kaldes multikulturalisme, men multikulturalisme har fejlet alle steder. Parallelsamfund skaber ustabilitet, og det, der har ændret min holdning, er, at der i Danmark er både tredje og fjerde generations indvandrere, som stadig er i konstant opposition til det danske samfund. De er mere loyale over for deres bedsteforældres hjemland, end over for det land, de er født og har givet dem alt. Mange af dem nægter at definere sig som danske. Sidste år talte jeg om det tidligste samfund, som vi har i Danmark. Noget, som jeg er meget stolt af. Hvis dette tillidssamfund skal bevares, skal vi have reduceret afstanden mellem borgere og politikere. Vi konservative skal vise, at vi er til stede i alle dele af landet. Alle skal vide, at de har en lokal konservativ politiker, der lytter til dem, og at der altså ikke er langt fra Herning eller Haderslev til København. Når det er sagt, så ser jeg også sprækker i tilliden, der hvor der slet ikke må være nogen. Vores retssamfund bygger på tillid. Tilliden til, at folk kan føle sig trygge, hvor de færdes. Men det bygger også på tillid til, at hvis der sker noget, så bliver det håndteret hurtigt og effektivt af vores politi og vores domstole. Vi, konservative, og især du, justitsminister Søren, har gjort meget for, at voldsofre og voldtægtsofre kan blive mødt med respekt og få deres sager behandlet effektivt. Derfor gør det også indtryk, hvis offeret ikke føler, at han eller hun kan møde systemet i tillid til, at deres sag bliver behandlet hurtigt og effektivt. Det er altså ikke godt nok, når så mange kvinder vælger at lade være med at anmelde voldtægt.
Der må systemet se indad. Der skal vi genopbygge tilliden mellem kvinderne og systemet, og vi skal hele tiden huske på, at det er ikke kvinderne, der er de tiltalte i voldtægtssag. Det er og bliver gerningsmanden. Vi taler meget om sammenhængskraft i Danmark. Danmark skal naturligvis hænge sammen, og der er en sammenhæng. En sammenhæng mellem velstand, fremgang, tillid og lov og orden. Koden til at forstå denne sammenhæng ligger i, at vi lytter til hinanden, at vi opfører os ordentligt, at vi respekterer hinanden, at vi kender historien, og at vi kritisk skal forholde os til den, at vi grundlæggende deler og tror på en kultur og nogle værdier, som er bare bedre end andre værdier. Der er nogle værdier, der er bedre end andre. De demokratiske frihedsværdier er bedst. Og dem skal vi forsvare hver evig eneste dag. Tak for ordet. Tak.